Jeg tænkte, om jeg ringede egentlig fordi, at jeg ville høre dig, om jeg ikke måtte invitere dig ud at spise. Jeg tænkte bare, om du ikke havde lyst. Sådan. Jeg skal nok betale på det. Hvornår? Jeg smutter. Hvad gør du? Ja, jeg smutter. Du kan da ikke bare gå. Værsgo. Nej, tak for det. Nej. Jo, det gør det. Skål. Skål. Muskler. Niks. Jeg kan også helt vildt godt se. Jeg tror, det er super flot, Dennis. Det er. Bare lige hurtigt. Må vi ikke? Okay, så kun én gang. Ja, en gang. Okay. Oh my. Hvorfor går du? Må jeg godt sove hos dig, Nat? Ja. Så godt. I lige måde.